Hej, i dag så vil jeg lære jer, hvordan det er, man hopper på kængurustil. Så hvis det er, I allerede ved, hvordan man hopper på en, så skal I bare scrolle fremad. Men altså, hvis I gerne vil lære, hvordan man hopper på en, så skal I bare kigge lige nu. Så der er mange, der tror, man starter med at tage foden på, og så den anden fod på, og så begynder at hoppe. Men nej, fordi det er den svære måde. Og den nemme måde, det er, at man hopper på, og så begynder at hoppe. Fordi hvis man bare har den her, så begynder at hoppe, så bliver det lidt svært at komme i gang. Men hvis man hopper på den op, så bliver det meget nemmere at komme i gang med den. Fordi at hvis man så gør det her, så kommer den ikke nedad. Hvis man hopper på den, så kommer den langt nedad, og så kommer man i gang med at hoppe. Og så når det er, at I hopper, så skal I prøve at have den så lige I kan. Og jeg ved godt, jeg gjorde det der, at man ikke skal gøre. Men så skal I prøve at have den så lige I overhovedet kan. Altså med kængurustylten, fordi ellers så ender I med sådan at dreje rundt sådan her. Og det derhen, så falder I. Så det skal I prøve at have den så lige I kan. Nu vil jeg lære jer, hvordan man hopper med en hånd. Det er næsten det samme. Det er kun lige et tip, fordi det er så nemt. Så når det er, I er på den, så har lært at hoppe lidt. Så kommer det ud, og så sådan her ud. Det ser nok ret svært ud, men det er det ikke. Så I skal egentlig bare, hvis det er, I synes det er virkelig svært, når I bare prøver lige at have den lidt, så skal I prøve at tage jeres knæ, så når I burde ikke lige kunne se det, så skal I tage jeres knæ sådan her rundt omkring den, når I hopper. Altså så hopper så rundt omkring den. Fordi så er det meget nemmere sådan, at holde den i tempoet. Sådan, altså. Så det er meget nemmere, at den ikke sådan hopper steder hen. Og så tage fødderne ind på den. Altså sådan, stramme ind på den. Det var egentlig bare det til at hoppe med en hånd. Nu skal I lære, hvordan man hopper med uden hænder. Så hvordan man hopper med uden hænder. Der skal man også knæene inde sådan her. Og så fødderne inden sådan pres ind sådan her. Imens I har knæene inde. Og så skal I prøve sådan lige så stille. Få ja, sådan her. Bare det her. Og så når jeg har prøvet det, så kan I så begynde at prøve at se, hvor mange hop for eksempel I kan lave med uden hænder. Nu skal jeg gøre egentlig bare det for, hvordan I hopper med uden hænder. Nu er det, hvordan man laver et barspin. Altså, I ved nok ikke, hvad et barspin er, men nogen ved nok ikke, hvad det er. Så mens man hopper, så drejer man den her rundt, og så griber man den igen, og så hopper man videre. Så hvordan man laver et barspin, det er, der er mange, der tror, at så skal man hoppe, og så oppe i luften, så skal man dreje den rundt, og så lander og så bare hoppe videre. Det er mega svært, jeg kan ikke engang gøre det. Og så den rigtige måde, det er, at du skal hoppe, og så når den er nede i jorden, så skal du dreje den rundt, og så lande på den igen, og så hoppe videre. Fordi, altså skal jeg bare lige prøve at gøre det, sådan at jeg hopper, så op i luften. Så det kan jeg ikke. Nej, det kan jeg ikke. Men så det er også lidt svært at få den op i luften, og så dreje den rundt. Det er lidt sådan nervepirrende, men så hvis det er, så skal I egentlig bare prøve først. Skal I øve jer på at dreje den rundt sådan her et par gange, ikke særlig mange gange. Så skal I bare øve jer på det. Og så bagefter, så skal I øve jer på det her. Altså så hop, og så hop, og så ned i jorden, og så dreje rundt, og så hop af. Ikke lande, og så hop af. Hop, og så er I på den, og så ned i jorden, og så hop af. Og så gribe den. Så bagefter, så skal I gøre det her. Altså lande med en fod på.
Og så bagefter, så skal jeg egentlig bare prøve sådan, at bare lande sådan. Så kommer det til at se sådan her ud. Det var egentlig bare det på den her video. Så vi ses i næste video. Vi ses.